Ja, støt. Okay, der er nogen, der rykker. Ja, der er nogen, der er bag. Ja. Hvor er chefen henne? Mikkel! Hvorhenne? Ja, tak. Kom bare. Ja, han er nede. Der er også en lige forlængelse af huset. Ja, til højre for huset. Ja. Han rykker højre, ham der inde i huset nu. Står han herovre? Ja, han står lige forlængelse af. Ja, jeg kan godt se ham. Han løber længere til højre! Mikkel! Han kommer lige forlængelse af jer! For jeg går til pladen herovre. Han er flygtet. Ham der var herovre, han er flygtet igen. Kæft, en løgn, han var, mand. Hvem? Han skyder på os. Hvad? Ja! Ja, han er rundt om døren derovre. Hvad? Han er rundt om. Det er rundt om. Der. Kig ind. Fuck, du kan se ham. Han er lige rundt om der. På vej. Derovre eller her? Ja, han er der. Er du sikker? Ja, han er lige rundt til højre for åbningen. Lige rundt med hjørnet der. Rundt om højhuset. Kan du se nu? Nej. Men det er en herovre. Hvad er det? Ja. Hvor mange gange er du død? Er du ikke død nu? Ja, der. Ja, han er færdig! Han er også færdig! Sådan. Ja. Ja. Hvor fanden står han henne? Der. Ja. Ja, jeg tror sgu jeg fik ham. Hvor mange gange er du ramt? Hvor mange gange er du ramt? Hallo? Kommer jo ham op nu. Han er levende. Der er to inde i toetages nu. Hvad så? Filmer du det? Ja, jeg ved ikke om det kommer med. Godt, det er fedt. Ja. Hvad har du at sige til krigen? Ja. Wow! Han er op! Han er op på... Ja. Nu begynder også at regne. Ind i compound. Vindue, compound. Den til venstre, den der ikke er inde i bygningen. Han er oppe på første sal. Første sal.
Ramt!